Det her, det er altså noget meget hyggeligt at vågne op til. Hej, Malou. Hallo. Hej, Malou. Der er en, der er glad for at se sne, hva'? Og han har lige fået sin fine jakke på, så han ikke fryser alt for meget. Ej, hvor er det dejligt, hva'? Er der en, der har tisset i sneen, hva', Malou? Har du fået lidt sne på poterne, hva'? Det sidder da godt fast. Nå, det er rigtigt. Han elskede sneen. Ja, du elskede bare sneen, du gjorde. Du elskede sneen. Mika? Godmorgen. Godmorgen. Prøv at mangle. Åh, Malou, din frække. Skal du op? Åh, ja. Op og væk, far. Hen og væk, far, Malou. Nope. Vil du bare gerne sove videre os? I to sovetræner, mand. Jeg har lige lavet noget morgenmad. Ikke det mest spændende, bare sådan et flyt for fryseren. Vi har seriøst ikke haft noget god morgenmad i virkelig, virkelig lang tid, fordi vi er så dårlige til at få handlet ind. Det er godt for pengepungen, men altså nogle gange så ved jeg slet ikke, hvad jeg skal spise, og nogle gange ender jeg bare med at tage nudler eller whatever. Ikke mega sundt, men nu fandt jeg de her grovflyt, som jeg kom til at give alt for meget. Åh. Jeg har fået et nyt produkt hjem fra Arborian, som er den her CC Red Correct Creme. Og jeg har glædet mig sindssygt meget til at dele den her med jer. Det her produkt er sådan lidt et 2-i-1 produkt, da det både er et hudplejeprodukt og et makeup produkt. CC Red Correct er en multifunktionel highlighter, som er med til at korrigere røde pletter i huden. Og også andre imperfections i huden, takket være kamuflerende grønne pigmenter. Og så har den også SPF 25, hvilket jo altid bare er mega skønt. Godt også altid at være beskyttet mod solen. Produktets tekstur går fra hvid til beige, når man ligesom påfører produktet, og jeg synes virkelig, virkelig, det her er et mega genialt produkt, især til jer, som måske døjer lidt med rødme i huden, eller andre sådan små røde knopper. Som I måske kan fornemme, så har jeg også sådan rimelig meget rødme her omkring mine kinder, og lidt i panden, jeg ved ikke helt, om man kan fornemme det så meget lige nu, og nogle små sådan røde prikker. Og jeg har faktisk virkelig haft svært ved sådan at dække det fuldstændig, også selvom jeg brugte meget concealer og foundation. Jeg tror også, det er fordi sådan i løbet af dagen, når ens makeup bliver slidt af, så kommer det røde lidt mere frem. Det har jeg i hvert fald oplevet rigtig meget. Og jeg har altså prøvet det her produkt af en del gange nu, og den holder altså bare hele dagen. Og jeg har virkelig aldrig ejet et produkt, som er så god til at kamuflere de her røde pletter og plamager, man kan få. Så jeg er altså sindssygt glad for den her. Jeg tænker selvfølgelig også, at I skal have lov til at se, hvordan jeg påfører den her, hvordan den er i konsistensen og i farven. Men før jeg lige gør det, så vil jeg altså sige, at den her Arborian CC Red Correct kan I få hos jeres nærmeste Sephora eller online. Og jeg vil have et link til den ned i beskrivelsen. Og lige nu så kører Sephora altså 20% rabat på al makeup, og det er altså også inklusiv denne her. Så hvis I skal have 20%, så er I smut ind på linket i min bio eller i jeres nærmeste Sephora. Det eneste, jeg har på huden lige nu, er bare en helt almindelig dagcreme, og den tog jeg på i morgen. Så det er alligevel et par timer siden. Men i princippet, så giver den her også fugt. Så jeg tænker også, at jer, som i forvejen har fedtet hud, kan I sagtens bruge den her bare som jeres dagcreme. Den måde, jeg applikerer det her på, det er egentlig bare at dutte nogle små dutter ud. Like this. Ej, den dufter altså også sindssygt godt. Og så går jeg ellers bare i gang med at smøre det ud. Og lige nu kan I jo se, at det er grønt, men lige om lidt, så transformerer det sig til beige eller hudfarve. Wait and see, wait and see. Så nu sker det. Og det her grønne går ligesom ind sådan og skjuler det røde i huden. Det er voldersmart. Så skiftet lige fra grøn til hudfarve. Og det gør vi også lige med resten af ansigtet. Så fik jeg fordelt det i hele ansigtet, og det er jo sindssygt hurtigt at bruge den her creme, og så er den bare virkelig, virkelig effektiv. Min hud er mega glowy og fugtet, og jeg føler, at den er meget mere flawless end før. Så der er ikke rigtig noget rødme eller nogen sådan prikker, der ligesom popper frem. Så nu tænker jeg bare lige, at jeg lægger resten af min make-up look. Det vil altså sige lidt i brynene, og måske lidt puder i ansigtet, og lidt bronzer og blush. Men jeg føler virkelig ikke, at jeg behøver noget foundation eller concealer. Det klarer den her creme ligesom det hele i en. Så vi ses bagefter, at jeg har fået lagt resten af min make-up. Så er jeg tilbage med et fuldt make-up look. Jeg håber virkelig, at I fik en idé om, hvordan den her CC Red Correct fra Arborian fungerer. Og måske også tænker, at den kunne lyde som noget for jer. For resten, hvis I ikke allerede kender til Arborian, så har de også en masse andre produkter. Skincare og en masse andre makeup produkter. Men I kan bare smutte ned på det link, jeg har lagt ned i beskrivelsen, for at tjekke den her ud. Hold op, Mika. Du larmer. Jeg redigerer Jasmines vlog, eller noget af den, på hendes MacBook, og det går så overdrevet langsomt. Jeg kan ikke finde ud af det. Normalt er jeg vant til at sidde på sådan en stationær med keyboard og mus, og det her, det kan jeg ikke finde ud af. Men tak for, du gider at hjælpe. Jamen selvfølgelig. Jeg skal også vende mig til det, fordi at, jeg har jo selv bestilt en MacBook Pro. Du ligner en, der er stolt over den. Det er jeg også, men jeg har ikke fået den endnu. Så tager vi lige en update herfra. Hvordan har du det, Baloo? Har det godt, Baloo? Han sidder og bider det her ud af sin bamse, men jeg har fået ham til at lade være. Det her var faktisk hans allerførste bamse. Den fik han med fra det sted, han var. Og blev opdrættet
hus. Det er fordi, at bamsen den dufter af hans familie, så den fik ham til at falde til ro. Jeg har lige glemt mit bacon shit. Jeg tror, de har været værd. Jeg er i gang med at lave mad. Yes. Vi skal lave den her cremede pastaret. Mums. Det ser lækkert ud. Godt med noget ost på toppen. Ja, der er lige lidt, altså i anledning af, at der er sne i dag, så tænkte jeg. Lad os lave et snebjerg, ikke? Det er det første, jeg spiser i dag. Og det er godt. Meget godt. Skal jeg lige se, om jeg skal finde noget andet sted i? Ja. Hvordan er det, man gør? Ej, du kan ikke spørge, hvordan det er, man gør. Er det den? Nej. Vi er gået ud for at gå en tur. Det er altså lang tid, som vi har gået tur sammen, fordi Mikas ankel har været rimelig dårlig. Yeah. Så nu kan vi endelig gå tur sammen. I morgen skal jeg fjerne sting. Åh, ja, det skal du. Han skal have de der snore ud af sit ar. Det bliver spændende. Det er sådan en mega julestemning, jeg får alt det her. Lige den 1. december, så kommer der bare sygt meget sne. Det kan vi godt lide, ikke, Mia? Jo. Og Baloo, han er bare lykkelig. Han elsker sne. Det er jo som sagt den 2. december i dag. Og vi har ikke fået pyntet op overhovedet endnu. Udover at jeg har sat min julekalender op, så det er det eneste, jeg har gjort, som er julet i år. I forhold til pyntning. Og det er simpelthen for dårligt. Det synes Baloo også, ikke også? Ja, han vil også bare lige komme og sige, at det synes han altså også. Så jeg tænker altså, vi skal i gang med noget udsmykning af vores stue. Lidt forskellige julepynt-ting. Jeg har blandt andet den her guirlande. Super, super grim. Men der er lys i det hele, så det skal nok blive pænt, når den bliver tændt, ikke? Tænker jeg. Jeg kan bare ikke finde ud af, hvor den her skal være henne. Jeg har spurgt Mika, og han har ingen idé om, hvor den skal hænge henne. Vi prøver bare at gøre et eller andet her, okay? Nej, vi skal lige have vi i stuen. By the way, så vi har været i nattøj, fordi vi skal hygge. Men skal I lige få nogle rigtig lækre klip af the living room, hva? Ja. Yeah. Ja, yeah. Lad os fyre noget julemusik og se vores nye stue. Min skulder. Se den ankel der. Det ser sejt ud. Gør det her ondt? Nej. Det ser godt nok tør ud. Mika og jeg, vi har siddet de sidste timer og kigget på huse. Og vi havde næsten lige besluttet os for, at vi bare skulle blive ved med at leje lejlighed lidt. Ja. Yeah. Men det er jo heller ikke fordi, vi skal flytte nu til et hus. Det er mere fordi, at det er bare sjovt at kigge på hus. Der er så mange huse derude. Og Baloo, han ligger bare her på dig. Okay, nu har vi kigget på hus i, jeg ved ikke hvor mange timer. Og vi har altså fundet et, som vi skal ud og se. Vi ved ikke nødvendigvis, om det er sådan 100% noget for os. Men altså, man skal jo starte et sted, og man kan lige så godt tage ud og se en bolig, hvis man synes, den er mega lækker. Måske noget, man kunne tænke sig at flytte ind i. Og nu han kiggede også med, og han så, der var have. Og det kan han godt lide, tror jeg. Ikke? Så det er altså mega spændende, og hvis det bliver til mere, skal jeg nok fortælle mere omkring det. Det kan også være, at det slet ikke ender med at blive til noget, og så er det bare sådan ligegyldigt, at jeg fortæller om det i den her video. Men altså, wow. Lækkert, lækkert hus, vi skal ud og se på i hvert fald. Men nu vil vi smule i seng. Mika går lige en sidste tur med Baloo, så han lige kan blive teaset helt af. Tak for at hjælpe med at pynte op, Mika. Og så ses vi bare lige om lidt igen, enten på Chaz og Mika-kanal, eller her på min kanal. Og husk også at følge mig på Instagram og på TikTok.